Godmorgen, drenge og piger derude. Jeg er ikke ekspert på det område her, men jeg sætter mig selvfølgelig ind i nogle ting, og jeg betaler faktisk rimelig mange penge om måneden for at være med i et netværk inden for krypto. Og det gør jeg, fordi jeg er investorer. Hvornår går du ind, hvornår går du ud? Blablabla. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men grunden til, at den er dykket helt vildt meget i øjeblikket. Det er der simpelthen en god grund til, og det giver god mening for mig, så jeg tror sgu, det er rigtigt. Ellers vil jeg ikke lave den video her. Hele stockmarkedet, det er jo meget af det at gå ned. Hvad sker der som professionel investorer? Det er, at du gerne vil sikre din asset. Altså, du vil gerne sikre dine investeringer. Så hvor går du hen og kasser ud? Det gør du jo selvfølgelig de steder, hvor der er meget risiko. Der er jo meget risiko i krypto, ikke? Så det er derfor, du ser et kæmpe dyk i øjeblikket i krypto. Det er simpelthen, fordi folk kasser ud. Altså, jeg ikke kasser ud. Jeg er jo investor, jeg er her på den lange bane. Jeg har ikke vildt mange penge i, jeg tror, jeg har, det ved jeg sgu ikke, 500.000 kroner eller andet. Så i forskellige coins, ikke? Så når det nye internet nu kommer, og man begynder at få lavet regler for de her coins, fordi problemet er i øjeblikket, folk investerer i øst og vest, og man aner ikke, hvad det er. Er det ikke rigtigt? Vi aner ikke, hvad det er. Vi bruger det jo ikke engang. Der er ikke mange, der bruger det. Det tror jeg ikke. Der er mange, der miner det ud, fordi de handler det. Men der er jo ikke rigtig nogen, der går hen og køber en bil i bitcoin. Altså, du hører ikke ret meget om det. Det foregår selvfølgelig, men altså, forstå mig ret. Når der kommer regler fra regeringen, når de begynder at lave regler på det, så vil vi også bruge det meget mere, og vi handler med det. Sydafrika er begyndt at handle med det. De bruger ADA, mener jeg. Det er så lang tid siden. Det er jo et år eller to siden, de begyndte på det. Og Salvador, jeg tror det er Salvador, de begynder at bruge bitcoin nu. Jeg ved ikke, hvorfor de fanden de vælger bitcoin, for det er ret dyrt i strøm, ikke? Men så der er lande, der virkelig giver den gas. Oh, Jesus Christ. Anyway, ja, vi havde staff party i går, så den blev lidt sent. Ha' en rigtig god dag. Jeg håber, det giver mening, hvad jeg det sagde. Og lad være med at kasse ud, hvis du er ligesom mig, har dykket helt vildt, taget et ordentligt dyk, så bare vent. Se tiden an. God dag herfra. Phuket.